Okay, velkommen til Surs kanal. I dag er det er nok en lidt kedelig video, men vi kunne virkelig ikke finde på andet. Vi skulle have filmet noget slender, men det gik ikke så godt. Måske laver vi stadig en slender-video. Vi får det til at virke i dag måske. Men vi skal skyde en makraldåse med det fulde automatiske hardball-våben, som er en G36-version. Den har et rødpunktsigte her, og den har en lygte også. Det er begge to. Det her det er Swiss Arms. De laver nogle rimelig gode ting. Og det her det er Strike. Jeg kender ikke så mange ting, men de laver rimelig gode sigter. Strike. Og så har jeg så også dobbeltmagasin, bare for at få den til at se lidt sejere ud. Det ene det virker ikke, det her, men det er også lige meget. Nå, men lad os gå i gang. Semi-automatisk først. Der er lige lidt. Jeg har tændt det her. Ej. fuldautomatisk. Ja, det er nok bedre. Okay, nu kommer fuldautomatisk. Se, I kan se, der kommer lidt små huller. Nu kommer fuldautomatisk. Du skal nok stå lidt længere væk. Ramte det der? Ramte på min hånd. Men kun på min hånd, ikke andre steder forhåbentlig. Godt. Der er lige lidt. Mit våben, det er perfekt. Okay, så den her gang stå lige her. Se, her hvor mine fødder er. Nok bedst, hvis I står lidt mere til siden, fordi det sprøjter den. Det sprøjter. Det bliver nok bedst, at du står her. Jeg står her. Nej, der skal du skyde. Jeg står her. Ja. 3, 2, 1. Kan du ikke stå tæt på nu? Nej. Jeg må nok stå her, måske. Se, den er helt skæv og alt muligt. Crap, mand. Altså, den skyder sådan også rimelig godt og hårdt, den her. Det er også en rimelig tyk makrelåse, men nu bare bliver både med at skyde. Det er jo lidt tompumpe. Prøv at se med blodet, mand. Det ligner jo et menneske, der er sprøjtet ud. Der er et menneske, der er bare splattet ud, og så ligger der kød ned i, og det er jo trods alt også kød. Nå, var det alt for den video? Nej, vi skal tage en gang til, synes jeg. Okay, den her gang. Og sidste gang. Sidste gang, og sidste tryk også, fordi den her gang så skyder jeg bare non-stop. Okay, non-stop. Det bliver klamt. Jeg ved ikke, om I kan se det sprøjter ud på kameraet, men ja, det finder vi ud af. Okay, seriøst, det er lige. Nå, var det alt? Ja. Spillet makrel. Hej. Ja, det var det, men dåsen står væk. Så. Husk at tjekke vores hjemmeside også. Vi vil give jer et link under videoen til vores... Ikke den her video, men... Til Surs hjemmeside, hvor vi også har hardball-links til vores våben og... Eller det er ikke sådan... Fjernstød bil-links og sådan noget til... det er ikke links. Spil-links. Ja, men det er ikke sådan links. I skal kopiere det, og så sætte det op i sådan et... I kan bare gå ind på vores hjemmeside, så linksene til alt. Bare gå ind på vores hjemmeside. I kan bare kopiere det, og så skrive det op i søgefeltet. Ja. Vores hjemmeside, den er ikke så meget lige nu, men hej. Den bliver stor. Vel?